Når man læser i aviserne og hører TV-avisen, så er der et begreb, der hedder de lande, som vi normalt sammenligner os med. Og det bliver meget, meget hyppigt brugt. Og der tænker man som regel på Norge, Sverige, de andre nordiske lande. Når der er lavet undersøgelser, internationale undersøgelser af, hvordan skolesystemet er i forskellige lande. Når der er lavet undersøgelser af, hvordan det går med sundhedssituationen i Danmark osv. osv., så sammenligner man altid først med de nordiske lande. Så vi har åbenbart en eller anden forestilling inde i vores hoveder om, at de nordiske lande, det er nogen, som ligner os selv meget med hensyn til, hvordan samfundet er bygget op. Vi kan se, når der er lavet PISA-undersøgelser af, hvor gode skolebørnene er til at læse, så det første, journalisterne gør, når de får sådan en PISA-undersøgelse i hånden, det er at se, hvor ligger Danmark i forhold til Norge, Sverige, Finland og de andre nordiske lande. En eller anden grund, så ligger Finland altid i top med hensyn til, hvor gode børnene er til at læse. Det er svært at finde nogen forklaring på det, men det, der er det interessante her, det er, at det er altid Finland, Norge, Sverige, Island, vi sammenligner os med. Og hvis Danmark ligger længere nede end Norge, eller Sverige, eller Finland, så bliver der en god historie ud af det, så bliver der en meget kritisk historie ud af det i forhold til det danske skolevæsen. Fordi så tænker vi alle sammen, både dem, der har skrevet artiklen i avisen, men også alle os andre, der læser den, så tænker vi, jamen, vi ligger jo ikke på niveau med Sverige, eller Norge, eller Finland, så må der være et eller andet galt. Og det viser jo noget om, at vi har en meget stærk nordisk identitetsfølelse her i Danmark, selvom måske det ikke er noget, vi hører om særlig meget til daglig, og ikke er særlig eksplicit omkring, det er ikke noget, vi går og snakker om, jamen, så viser det sig, når man ser på sådan nogle eksempler som det her, at det er noget, som er meget, meget udbredt. Det er bare ikke noget, vi tænker over til daglig, som sagt. Hvordan kan det så være, at vi har den her fællesskabsfølelse? Jo, det hænger sammen med flere forskellige ting. Det hænger sammen med, at de nordiske lande har en meget lang fælles historie, og at man op igennem 1800- og 1900-tallet frem til i dag meget har dyrket det fælles nordiske i litteratur og kultur og i politik. Vi har store ligheder mellem de nordiske samfund. Vi har velfærdsstater, der minder meget om hinanden. Vi har en fælles kulturarv. Norge og Danmark var én stat i 400 år frem til 1814, og derefter så kom Norge i en union med Sverige frem til 1905. Finland og Sverige, det er der ikke så mange danskere, der er opmærksom på, men Finland og Sverige har faktisk også været én stat i 700 år fra 1100-tallets midte og frem til 1808, hvor Finland blev erobret af Rusland. Indtil det tidspunkt, der var Finland og finnerne en integreret del af Sverige. Ikke sådan, at man betragtede finnerne som nogen, der var særlige. De var simpelthen bare svenskere. Først efter 1808, da Finland kom under Rusland, begyndte man at dyrke det særlige finske og oprette en finsk national identitet. Og så blev Finland så en selvstændig stat i 1917 i forbindelse med den russiske revolution. Men vi har altså en eller anden idé om, alle sammen, på grund af alle de her historiske ting, at vi ligner hinanden meget i Norden. Men er det nu helt rigtigt? Det er jo så det, man kan spørge sig selv om. Er der i virkeligheden nogen ting, hvor man kan sige, at der er de nordiske lande markant forskellige? Er det bare noget, vi forestiller os? Ligner vi hinanden så meget, som vi går og tror? Og der vil jeg her i dag fokusere på forskellene, og ikke så meget på lighederne. Forskellene er nemlig meget markante på nogle bestemte punkter. Og et af de punkter, som jeg vil tage fat på, det er det udenrigspolitiske, og det andet af de to punkter, jeg vil tage fat på, det er med hensyn til synet på integration af udlændinge, udlændingepolitik, hvor vi jo har haft nogle meget intense debatter i Danmark i de senere år, og hvor situationen har set helt anderledes ud i nogle af de andre nordiske lande. Men først til det med udenrigspolitikken, sikkerhedspolitik, europapolitik, markedspolitik. Og der har vi jo en situation, hvor vi under hele den kolde krig fra midten af 1940'erne og frem til omkring 1989, havde en situation, hvor Norden var delt. Hvor Island, Norge og Danmark var en del af Vestblokken. Island, Norge og Danmark, som var medlemmer af NATO. Og hvor Sverige og Finland, de to andre nordiske lande, så til gengæld var neutrale, i hvert fald officielt. At svenskerne så reelt samarbejdede en del med Vestblokken, det er så en helt anden historie. Men formelt så havde vi den her opdeling af Norden i det neutrale Østnorden og det vestligt orienterede Vestnorden. Så det har været en markant forskel igennem mange år. Og grunden til, at jeg kommer ind på den her markante forskel, det er, at den hænger også sammen med det andet punkt, som jeg kommer tilbage til om lidt. Fordi der er nemlig en del
af forklaringen på, hvorfor vi ser forskelligt, måske også på udlændingepolitikken, der ligger i netop den forskellige situation, som de nordiske lande havde under den kolde krig. Men først lige for at gøre det med udenrigspolitikken færdig, også med hensyn til politikken i forhold til EU, tidligere EF, har vi nogle markante forskelle. Der var Danmark jo det eneste af de nordiske lande, som kom med i EF relativt tidligt, nemlig allerede i 1973, efter vi havde haft en folkeafstemning i 1972. Nordmændene havde også en folkeafstemning i 1972, men nordmændene sagde så nej. Et flertal af nordmændene sagde nej til, at Danmark skulle med i EF på det tidspunkt. EF, der senere kom til at hedde EU. I Sverige og Finland derimod, og Island, der diskuterede man aldrig under den kolde krig, om man skulle være medlem af EF. Det var simpelthen ikke på dagsordenen. Og det skyldtes den svenske neutralitetspolitik og den finske med for Finlands vedkommende. Det var simpelthen ikke noget emne, ikke noget aktuelt spørgsmål, at man kunne komme med i EU, fordi, eller EF, som det hed på det her tidspunkt, fordi EF blev på det tidspunkt, selvom det mest handlede om økonomi, så blev det betragtet som, at man tog side i øst-vest-konflikten i den kolde krig, hvis man valgte at gå ind i EF. Så ville det blive betragtet som, at man meldte sig ind i Vestblokken. Og især nogen ville betragte som, at man meldte sig ind i Vestblokken, og det var Sovjetunionen. Og det var svenskerne ikke interesseret i, fordi Sverige har, når vi nu taler om Sverige, en lang neutralitetstradition, som går tilbage til 1814. Siden 1814 har Sverige været neutral i alle internationale forhold, og har ikke deltaget i nogen europæiske krige. Sidste gang svenskerne var i krig, det var faktisk med nordmændene og danskerne, til 1814, i forbindelse med, at Norge blev frigjort fra Danmark og kom ind under Sverige. Men det er en helt anden historie. Den vil jeg ikke gå i detaljer med nu. Men det, der er hovedpointen her, det er altså, at Sverige har den her lange neutralitetstradition, der gjorde, at man ikke kunne melde sig ind i EF. Og det samme med Finland. Finland havde under hele den kolde krig en situation, hvor man blev nødt til at balancere i forhold til Sovjetunionen, hele tiden tage nøje hensyn til, hvad mente russerne, hver gang man skulle stemme til, hvad kunne man tillade sig at gøre i udenrigspolitikken. Og her har vi altså en situation, hvor Finland og Sverige har en helt anden position i den kolde krig, og dermed også i forhold til EF fra 1945 og til omkring 1989-90, hvor den kolde krig slutter. Og det er derfor, at Finland og Sverige lige præcis kan komme med i EU, da den kolde krig er slut, hverken før eller senere. Det er derfor, Finland og Sverige de melder sig ind efter folkeafstemninger netop i 1995. Det er fordi, det er her, den kolde krig er slut. Island har en helt speciel situation. Nu er Island jo en meget speciel situation i det hele taget i dag, men har jo længe også haft en stor modstand imod EF-medlemskab, men det er lidt andre grunde end Sverige og Finland. Det er fordi islændingene de har haft det sådan, at de har været imod EF-medlemskab, dels fordi de har en relativt stærk nationalisme i Island, fordi Island først blev en selvstændig stat, blev løsrevet endegyldigt fra Danmark i 1944, dels fordi Island af økonomiske grunde har været nervøs for at gå ind i EF, fordi man havde fiskeriet som det afgørende erhverv i Island, som var meget mere dominerende end nogen andre erhverv, og derfor så blev man nødt til at holde sig uden for EF, for hvis man gik ind i EF, så skulle man åbne op for, at fremmede fiskefartøjer i højere grad kunne fiske i islandske farvande. Og det ville være en trussel mod hele erhvervsstrukturen og den økonomiske situation i Island. Nu har situationen ændret sig markant i det sidste års tid, men indtil det tidspunkt der, har der været en meget stærk EF-modstand i Island af netop de her grunde. Så derfor så har vi altså de nordiske lande placeret ret forskelligt i den kolde krigs billede, og det er så også noget af det, som er med til at forklare, at vi i dag har ret forskellige syn på det nationale og det internationale, på hele diskussionen om flygtninge, indvandrere og udlændinge, som er en af de ting, som er virkelig en markant forskel mellem de nordiske lande. Og som er det sidste, jeg vil komme ind på her, det sidste af de to punkter. Det er sådan med udlændingepolitikken, at i Danmark har vi jo som bekendt et VKO-flertal i Folketinget, har haft det siden 2001, siden valget i november 2001. Og vi har et stærkt Dansk Folkeparti, som ligger på omkring 15% af stemmerne. Det er der også en lang tradition for i Danmark. Det er ikke noget nyt, der opstod i 2001. Helt tilbage i 70'erne havde vi allerede et stærkt Fremskridtsparti, hvor Mogens Glistrup slog igennem ved jordskredsvalget i 1973, og fra den ene dag til den anden kom ind i Folketinget med 28 mandater, og også netop omkring 15% af stemmerne. Det, der er interessant her, det er, at i Sverige, der har vi ikke haft den her situation. Fremskridtspartiet i Danmark bølgede op og ned i løbet af 70'erne, 80'erne og 90'erne med større og mindre tilslutning, men var der hele tiden,
og var repræsenteret i Folketinget hele tiden, indtil Dansk Folkeparti så blev stiftet i 1995 og tog over, og straks ved valget i 98 fik 13 mandater, og derefter er vokset til 22 i 2001, 24 i 2005 og 25 ved det seneste valg i 2007, igen svarende til de her cirka 15% af stemmerne. Men i Sverige derimod, der har sådan nogle partier som Dansk Folkeparti og Fremskridtspartiet aldrig kunne slå igennem. De har end ikke kunne komme over spærregrænsen, så de har kunne blive repræsenteret i Riksdagen, som det hedder, parlamentet i Sverige. Og det er jo rigtig interessant, fordi vi forestiller os jo netop, som sagt, at Danmark og Sverige er nogle af de lande, der ligner hinanden mest. Vi har det samme velfærdssamfund, en fælles historie, fælles kulturbaggrund osv. Så hvorfor den her enorme forskel? Spærregrænsen for at komme ind i Riksdagen, den er på 4%, og det parti, der svarer til Dansk Folkeparti, dem der hedder Sverigedemokraterne, de kan ikke engang nå over den her spærregrænse. Da der var valg i Sverige sidste gang i 2006, der fik de omkring 3% af stemmerne og kunne ikke engang komme over spærregrænsen. Der er jo et stykke op til de der 15%, som Dansk Folkeparti og Fremskridtspartiet ligger på og har ligget på i faktisk 30 år i Danmark. Men hvordan så ser det så ud i resten af Norden? Det skal jeg lige give et kort overblik over, inden jeg så kommer tilbage til forklaringerne på, at det ser sådan ud. Jo, der kan man faktisk sige, at der er forskel på Vestnorden og Østnorden. Island ser i den her sammenhæng helt bort fra. Det er et ret anderledes samfund, som har en helt anden struktur, på mange måder økonomisk og socialt, end mange af de andre lande. Men nu ser vi på de fire store nordiske lande, og der kan man faktisk sige, at der er en vestnordisk og en østnordisk model med hensyn til synet på det nationale og det internationale, synet på udlændingepolitik osv. Og der er det sådan, at i Norge, der har vi også et stærkt fremskridtsparti. Vi har et fremskridtsparti, som også slog igennem netop ved et valg i 1973, nøjagtigt samme år. Det viser jo noget om, hvor meget Danmark og Norge på nogle punkter ligner hinanden. Og det her parti, det har så udviklet sig til at være endnu større end det danske Fremskridtsparti og senere hen det danske Dansk Folkeparti. Fordi Fremskridtspartiet i Norge, det har ligget og svinget op og ned også, men ligger i dag på endnu højere procenttal af stemmerne, både ved de seneste valg og i meningsmålingerne, end det danske Fremskridtsparti. Der er vi helt op på en 20-25% af befolkningen, der stemmer på Fremskridtspartiet i Norge. Så her har vi altså noget, der minder lidt om Danmark, måske i endnu højere grad end i Danmark. Og så har vi så den anden side af det, som er, udover at vi har den her vestnordiske model, så har vi altså også en østnordisk model, som er Sverige og Finland. Og der ser det helt anderledes ud. Som sagt, Sverigedemokraterne kan slet ikke komme over spærregrænsen i Sverige. Og i Finland har vi også haft et parti, som svarer til Fremskridtspartiet, Sverigedemokraterne osv., som har været meget, meget svagt, og som har fået ganske, ganske få mandater og få procent af stemmerne i Finland. Så det ser ud til igen, at det er relevant at tale om Østnorden og Vestnorden som to forskellige modeller. Og hvorfor er der så den forskel? Ja, der vil jeg så her til sidst anføre tre forskellige forklaringer på det. Hvor man kan sige, at den første, det har noget at gøre med økonomi. Og den gælder måske især på den forskel, der har været i 70'erne og 80'erne, hvor Fremskridtspartiet slog igennem i Danmark og i Norge, men hvor tilsvarende partier endnu ikke slog igennem i Finland og i Sverige. Og det, der er en af de store forklaringer på det, det hænger sammen med, hvordan velfærdsstaten er finansieret. Det er sådan, at vi har en velfærdsstat i Sverige og i Finland, som i højere grad på det tidspunkt i 70'erne og 80'erne var finansieret ved hjælp af skatter på erhvervslivet, end tilfældet var i Norge og Danmark. I Norge og Danmark, der har man en velfærdsstat, som er meget stor, stor offentlig sektor, høje skatteprocenter. I Sverige har man også en stor offentlig sektor, men vi har det i højere grad finansieret af beskatning af erhvervslivet, hvor det er Danmark og Norge mere den almindelige dansker eller nordmand, der betaler en høj indkomstskat. Og det gælder især 70'erne og 80'erne, det har ændret sig lidt i de senere år, men det er helt klart en af grundene til, at mange danskere i starten af 70'erne, da der kom økonomisk krise, og da man fik en markant indvandring, og måske især havde fået det i årene forinden i 1960'erne, dengang der endnu ikke var krise, der kom der mange gæstearbejdere til Danmark. Det er forklaringen på, at mange danskere de tænkte, da der så kom en økonomisk krise, jamen hvad skal de mennesker her? De kommer og tager vores velfærd, de kommer og snupper nogle penge fra os. Det var selvfølgelig, fordi danskerne betalte den her enormt høje skat. Og der har man ikke helt den samme reaktion i Sverige, som man har i Danmark og Norge, hvor den almindelige dansker eller nordmand betalte den her høje skat, fordi der var det jo mere nogle få erhvervsledere, der mærkede, at der var en rigtig høj skatteprocent, og at de skulle finansiere det her velfærdssamfund til glæde for alle. Så der var noget økonomisk i det, dengang i 70'erne og 80'erne, som stadigvæk spiller en vis rolle måske, men ikke en særlig stor rolle i forhold til i 70'erne og 80'erne. Men det er helt klart en af de meget væsentlige forklaringer på, at selvom man har den samme type velfærdssamfund, så har man et andet syn på udlændingepolitikken. Det er fordi velfærdssamfundet er finansieret forskelligt i
Øst- og Vestnorden. Så har vi en anden forklaring af de tre, som jeg vil anføre her. Der er selvfølgelig mange forklaringer i alt, men en anden en, som især går også på noget, som har at gøre med den kolde krig. Den forklaring, det er, at vi har en helt anden syn, et helt andet syn på det nationale og det internationale i Danmark og i Sverige og i Finland og i Norge. Meget vidt forskellige syn på det i de forskellige lande. Og der minder Danmark og Norge så igen meget om hinanden, hvor Sverige og Finland måske minder mere om hinanden. Og det har at gøre med den kolde krig. I Sverige og Finlands tilfælde, der var man jo neutral under hele den kolde krig. Og der var man simpelthen nødt til hele tiden at balancere mellem stormagterne. Forholde sig til internationale forhold med meget stor forsigtighed. For eksempel så var der mange svenske fremtrædende politikere og statsministre, Olof Palme for eksempel, som gik ud og mæglede i internationale konflikter og hele tiden holdt den her balancegang mellem øst og vest. Og i Finland, der havde man også den her idé under hele den kolde krig, om man skulle være dem, der balancerede mellem øst og vest. At man skulle simpelthen gå ud og mæle mellem de stridende stormagtsblokke. Og det viste sig blandt andet, da man oprettede den organisation, som i dag hedder OSCE, dem, der er ude som valgobservatører, når der er valg i lande, der er ved at blive demokratiseret. Det blev oprettet på en konference i Helsinki i 1975. Dengang hed det CSCE, det var ikke en organisation endnu, men en række konferencer om sikkerhed og samarbejde i Europa, som begyndte på det her tidspunkt. Og det er meget typisk og karakteristisk for Finlands neutralitetspolitik, at det var Finland, der stod spidsen for det her, og i Helsinki samlede både øst og vest og sørgede for, at man fik mælet mellem østmagterne og vestmagterne i den kolde krig, østblokken og vestblokken i den kolde krig. Så det er en af de meget vigtige forklaringer på, at man så i dag, også i Sverige og Finland, har en helt anden udlændingedebat end i Norge og Danmark. Man har simpelthen forbundet det med noget positivt, at man skulle hele tiden balancere mellem stridende parter ude omkring i verden. Man skulle gå meget forsigtigt og varsomt, for man havde jo haft stor succes med neutralitetspolitik, og med netop at gøre det i Sverige faktisk siden 1814. Sverige har ikke været med, som sagt, i nogen krige siden 1814, frem til her i vore dage. Og der er det altså helt specielt, at der har man haft et land, der har haft en enorm succes med balancepolitik og neutralitetspolitik. Svenskerne prøvede at komme ind i Krimkrigen i 1850'erne. Det lykkedes ikke engang for dem. Altså, svensker kan åbenbart ikke gå i krig. Så vi har simpelthen en helt anden tradition for det internationale og det nationale, hvordan de spiller sammen i forhold til hinanden. Og der er det så anderledes i Norge og Danmark, end i Sverige og Finland. Her har vi en tradition for, at det nationale spiller sammen med ønsket om at være en del af Vesten. Norge og Danmark var begge to medlemmer af NATO siden 1949. Selvom Norge ikke er med i EF, eller EU, som det hedder i dag, jamen så har man hele tiden haft den der stærke tilknytning til Storbritannien, til USA, den her stærke vestmagttilknytning. Man er altså mere vant til, at man skal tage parti i internationale konflikter, og man skal have en ideologisk præget udenrigspolitik. Man skal skelne mellem, hvad er rigtigt og forkert. Skal vi nu holde med de stater eller de stater, hvor Sverige og Finland har en helt anden tradition. Endelig til allersidst er der også nogle indrigspolitiske forklaringer, som hænger sammen med, at i Danmark og Norge, der havde man i 70'erne og 80'erne, og det er også en meget væsentlig forklaring, der havde man borgerlige regeringer samtidig. Det havde man ikke i Sverige. Der har man haft uafbrudt socialdemokratisk regering i 40 år. Fra 1936 til 1976 havde man socialdemokratisk statsminister. Fuldstændig uafbrudt. Det har man ikke haft i Danmark og Norge. Der har man haft skift mellem borgerlige og socialdemokratiske regeringer. Men det, der er så typisk for Danmark og Norge, det er, at en del borgerlige vælgere, højreorienterede vælgere, konservative, liberale vælgere, de har været relativt utilfredse med den politik, som de her borgerlige regeringer har ført på netop udlændingeområdet i de perioder, hvor vi har haft de her borgerlige regeringer. I 70'erne og 80'erne. Mange var skuffet over VKR-regeringen i Danmark fra 1968 til 71. Mange borgerlige vælgere. Det var ellers en flertalsregering, som kunne have ført markant borgerlig værdipolitik, udlændingepolitik, stram retspolitik osv., men det gjorde den ikke. Blandt andet, fordi man havde de radikale med. Schlüters regeringer i 80'erne fra 1982 til 93 gjorde det heller ikke. Og det er alt sammen noget, der gjorde, at mange borgerlige vælgere blev skuffet og sagde, jamen, så må vi have den rene vare, så går vi over til Fremskridspartiet eller Dansk Folkeparti. Og det har man haft tilsvarende i Norge. Vi har bare ikke haft den her reaktion i Sverige, fordi der har vi ikke haft andet end socialdemokratiske regeringer langt det meste af tiden, med ganske få undtagelser. Finland er helt anderledes her. Der har man tradition for koalitionsregeringer på tværs af højre-venstre skalaen. Men det er det, der er de tre væsentligste forklaringer efter min opfattelse af, hvorfor vi har en ret forskellig udlændingedebat i Danmark og Sverige. Det er ikke fordi socialdemokraterne kan undertrykke folks ønske om at
at føre en skarp udlændingepolitik i Sverige, det er simpelthen af de her tre andre grunde. Tak for ordet.